Hvad så allesammen, og velkommen til den her video. I den her video vil jeg bare gerne lige fortælle jer om fremtiden. I kan også se på videoen, hvad den hedder. Hvad sker der i fremtiden? Det kan jeg fortælle jer nu. Og det er med ikke mig, men selve mine videoer. Som I nok ved, har jeg ikke lige været så aktiv på det sidste. Og det er ikke for, fordi jeg er ikke så motiveret til at lave videoer. Så ja, der kommer nok ikke så mange videoer. Men noget jeg kan sige er, til oktober, plus september, start oktober, kommer video 23. Jeg køber det selvfølgelig, som jeg altid gør. På en PlayStation på computeren i år. Ja, det gik ikke så godt, så vi gør det på PlayStation igen og optager afsnit med FIFA, for det er sådan, jeg gjorde det. Jeg kommer ikke til at optage mere med FIFA 22, så bliver det måske et par små videoer, måske nogle challenges. Det må jeg lige skrive ned i kommentarfeltet, om I vil se. Men ellers, FIFA 23, der kommer. Det bliver vildt. Og nu kommer det. Jeg skal lave en karriere mode serie. Jeg tror umiddelbart ikke, som jeg gjorde her i 22, jeg vil lave en World to Glory serie. Jeg gider det, det ved jeg altså. Jeg vil ikke lave noget mål til mit team. Enten en draft challenges. Og så tænker jeg, at så hvis det tilføjer jeg noget mere, for jeg, det stoppede jeg også med den serie, så jeg vil lave en lille serie med det. Men ellers, så kommer jeg til at lave en serie, der hedder Vejen til Succes. Det der er, det er, jeg blev skudt på 5-6 sæsoner eller sådan noget. Vi starter i en lille klub, som jeg allerede har valgt. Jeg kommer også til at sige det i den her video lidt senere, om et par sekunder. Og det er nu. Er det sådan noget? Det er Viborg. Fordi Vejle, og så når jeg skal gå ned, så jeg kan ikke have lavet noget med Vejle. Men vi tager Viborg. Vi starter i Viborg, og så efter en sæson til to. Det måske lige bestemme nede i kommentarfeltet ved sidste afsnit. Jeg skal nok sige det i videoen og skrive det i kommentarfeltet også. Og nok også i videoen, bare lige så, hvis I nu ikke ser hele videoen, kan jeg skrive det der. Der skal vi også skrive, om vi skal blive i klubben, eller skal vores den, der får flere stemmer, ender med at blive. Så vi ses, når vi er ved på klub sæsonen, skal jeg skifte, eller jeg bliver max i en klub to sæsoner, og mindst en. Ikke en halv eller halvanden. Så jeg vil skyde på, vi bliver, når vi går i en sæson, kommer til et andet. For eksempel, hvad nu, vi har Eindhoven eller sådan noget. En til to sæsoner, det kunne måske godt blive to, fordi der kan vi frembygge noget mere. Men jeg tror, at man skal blive en. Det, for det er andet hold, og det bliver også kun en til to sæsoner. Men efter det kommer vi måske til, United eller sådan noget. Og det bliver så ikke kun en sæson, det bliver så to til tre sæsoner, fordi det er tredje klub. Og det er kun fire klubber. Det er kun fire klubber. Og den sidste bliver for eksempel måske PSG og sådan noget. Og det er også... Det er også... Nu har vi ham. Helt andet på det. Fordi jeg tror hun ser, at den første, det bliver nok kun en sæson. Kan du godt lade det? Det kommer helt andet på det. Jeg ved i hvert fald... Med det tredje hold, det bliver i hvert fald 2-3 sæsoner. Jeg tror måske i den sidste, det bliver 1-2 sæson. Jeg tror, det bliver 2. I hvert fald sidst. Det var bare fremtiden med FIFA 23. Jeg bare lige vil fortælle jer. Og så... Det er slutningen af maj, så juni, juli, august, september, maj. Så om 4 måneders tid kommer der masser af videoer. Jeg synes også bare lidt, at det er blevet lidt kedeligt. Det er svært. I ved, hvad I har set, jeg har opdaget. Jeg har opdaget meget, men jeg har ikke oplevet så meget ved det sidste. Det er svært. Det kan måske godt være, at der kommer en video her i weekenden. Jo, nu. Men i hvert fald. Der kommer måske lidt Formel 1-videoer, lidt reaktionsvideoer og alt det. Til jer derude. Men så om det er 4 måneders tid, så går vi i gang med 23. Og så håber jeg, at den optager hvert afsnit af min karrieremode med Vejen til Succes. Og jeg så skriver, at det er en kopi fra Mojoko, der laver Vejen til Toppen. Som man også har skrevet, at han vil lave 23, ligesom han gjorde 21. Så har I fuldstændig ret. Men jeg vil også lave det.
Men jeg er jo ikke kopieret om helt, for jeg kalder den ikke også vejen til toppen. Jeg vil hellere kalde den vejen til toppen end vejen til succes. Men bare for ikke at få så meget hate og kopiere dem fuldstændig, så siger jeg vejen til succes. Lyder finere. Men ja, og grunden til at jeg er på fire her, det er bare for at vide. Nu er I satsende på mig. Ej, det er bare lige, så er jeg på noget med FIFA eller spille for bare til fire. Men ja, det var egentlig bare det for videoen. Smid dig den video og et like. Subscribe også meget gerne på kanalen. Så vil jeg bare sige, vi ses i den næste video. Hej!